Så bliver endelig hængende her på TV2 Sport. I får også lige rettet selvfølgelig i første halvleg. 23 minutter spillet her. Michael Hansen ikke kun efter godt forarbejde af blandt andre Poulsen og Albæk her. Ja, og så det er altid vigtigt, selvom du er overlegen hele vejen igennem. Inden der har de 6 eller 7 afslutninger, vi fik en grafik på, men maskinen i nettet, og det gjorde den her Sylvester sikkert sat ind. Minuttet senere bare Jakob Poulsen glemmer en aflevering i dybden til Boring, der uselvist lægger den ind foran til Jude. Flot mål også. Ja, flot mål, og noget af de ting, der lykkes i første halvleg, den der bevægelse, der er for boldholderen, og specielt den bevægelse, der er foran boldholderen. Og så en mand, der bevæger både bolden og sig selv. Ikke kun her, meget eksplosiv, og flere situationer i første halvleg er rigtig stærk. Får tilkendt straffespark efter 31 minutter, sikkert eksekveret af Danny Olsen. Og så er vi i anden halvleg. Mads Vilsom indskiftet efter pausen, tilkæmper sig bolden. Og en lille kort aflevering til Jude. Også godt spark i en anden mål af Envoro her. Ja, men der lige rundt, og så afslutter Kort i det modsatte hjørne, eller det hjørne, han kommer fra. Klogt afsluttet. Og så fik vi så den første realisering her. Alt for god plads til Alex Darlington ved forreste område. Kasper Jensen kommer ikke rigtig ud, og vi ser endnu mere Darlington. Det er et flot mål, det her. Ja, det er det. Supermål. Og lige kigget op. Der er ikke lige stemning for, eller afstemning i, hvem er midterstopperne, der skal gå op og møde ham. Og så en hurtig replik efter superafslutningen. Det er Mads Vilsom, der kommer godt i dybden og får lagt den ind over Paul Harrison til slutresultatet, altså 5-2 til FC